Goddag, 3. A på Midtfyns Gymnasium. Det er Jens Blindstrup her. Ja, det forstår vi godt, du siger. Det er Jens Blindstrup her, og I er snart studenter. Nu skal I få en lille dialog med mig hjemme og få sat ind i korsøren. Der er to stemmer. Jeg vil sige, at en af jer har en lidt lys stemme, men det er fordi, at det er fordi, jeg bestemmer. Goddag, Jens Blindstrup. Goddag, 3. A på Midtfyns Gymnasium. Sikke et voldsomt skæg, du har, Jens. Jamen, det er jo fordi min yngste datter gerne vil have, at jeg ligner Hagrid fra Harry Potter. Okay, det har hun måske gerne vil have længe. Ja, siden hun var 8. Hvor gammel er hun nu? 12, okay. Jeg synes faktisk mere, du ligner en tyrkisk grønthandler. Nå, min mor var ellers svensker. Måske har hun mødt en tyrkisk grønthandler. Okay. Mm. Det er egentlig utroligt, du kontakter os. Hvorfor det? Fordi vi af en eller anden underlig grund har brugt dig utrolig meget i vores undervisning i år. Ved du hvad? Det ved jeg faktisk godt, Flemming. Hvor ved du fra, jeg hedder Flemming? Fordi du er en Flemming. Jeg kan simpelthen høre det på din stemme. Okay. Men hvordan kan du så vide, at vi har brugt dig i vores undervisning i år? Fordi jeg får smerter i min store tå, når folk arbejder med mig. Og af en eller anden grund har jeg hele året haft afsindig ondt i min venstre store tå, som er den store tå, der har med Midtfyn at gøre. Okay. Hvor mange store tæer har du egentlig, Jens? Jeg har 12, Flemming. Okay. Ja, det var bare fordi, der er jo rimelig mange landsdele, og så tænkte jeg, det menneske plejer jo kun at have 2 tæer, ikke? Okay. Ja, men sådan er det med os forfattere. Jeg har 12, og det er fordi vi nogle gange udvikler nogle fysiske forandringer, som følger vores arbejde med metaforer og poetiske opløsningsmidler. Er det ikke bare fordi, du sidder og dovner tit? Jo. Men det er også... Det er også poesi. Ja, men det er jo det, vi andre kalder Alzheimers. For vi er da også nogen, der har læst Manden, der blandt andet var en sko. Ja, det er jo faktisk også et hovedværk, jeg har lavet. Ja. Jeg kan godt sige, at ham der har skrevet den bog, han må have haft mindst 18 hjerneblødninger. Ja. Det siger du, Flemming, men jeg er nok også blevet lidt mere distræt, end jeg var, da jeg var på din alder. Okay, hvordan ytrer det sig? Ja, nogle gange så glemmer jeg min hund op i byen, når jeg er nede og køber en lampe eller sådan noget. Okay, hvad gør du så? Ja, så går jeg rundt i byen og spørger, om de har set en hund, der er brun. Okay, ja. Nogle gange så bliver mine børn også nødt til at sige det til mig 14 gange, hvis der er skolehjemsamtaler. Jeg synes, det lyder som om, du har nogle stakkels børn. Det har jeg ikke. Jeg er meget, meget glad for mine børn, og de er utrolig søde. Hvad gør de så ved skolehjemsamtaler? Ja, så siger de, at jeg ikke må have skæg. Okay, det kan jeg egentlig godt forstå. De siger, du ser for uhyggelig ud, far, til at det er skægt at have med til skolehjemsamtale. Og matematik Birgit begynder at græde, fordi hun har traumer fra sidste gang, hvor du var her. Det duer ikke, daddy, så jeg går selv til min skolehjemsamtale. Åh nej, det er jo det, der hedder omsorgssvigt, Jens Blindstrup. Ah, så galt er det vel ikke, Flemming. Har du gået i gymnasiet, Jens? Ja, jeg gik på Aarhus Katedralskole fra 1984 til 87. Hold da kæft, det er længe siden. Det er jo før krigen mod Tyskland, hvor vi mistede Sønderjylland. Ja, Flemming, tiden går, sådan er det. Og det går hurtigere og hurtigere, jo ældre du bliver. Hvor ved du egentlig fra, jeg hedder Flemming? Det ved jeg. På grund af min venstre store tå. Ja, den har du vist. Jeg ved også godt, at du går utrolig meget sammen med en, der hedder Nikolaj. Hold da kæft, hvor ved du det fra? Jeg ved også, at din lærer tit sidder i skrædderstilling på katedret. Det er jo det rene Nosferatu. Ej, det hed han altså ikke. Han hed Nostradamus Flemming. Okay, kan du også gætte, hvad den der lærer hun hed? Ja, hun hed Christine. Det er rigtigt, Jens. Hvor kæft, hvor er du utrolig sådan holistisk. Det er fandme holistisk, det der. Det ved jeg ikke. Altså, det, jeg synes bare, det er noget, jeg kan. Okay. Men altså, jeg tror måske også, du kommer til på en eller anden måde snakke med Christine. Jeg synes, det lugter af, at du har lavet noget Google-lusk på en eller anden måde. Jamen, det har jeg ikke overhovedet. Men det her, det er jo også en video, Jens, ikke? Og som du faktisk ikke laver i det her øjeblik, hvor vi taler sammen. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Du har lavet den 2 dage i forvejen, ikke? Men solen skinner i Korsør, og vi andre til de her sidste eksamener i oldfransk og matfysk,
spastisk lammelse og internationale forhold. Det er også rigtigt, Flemming. Ja, men det er kun et kort øjeblik. Fordi når vi ser den her video, så er vi frie. Vi er frie. Det er slut med 3 års taberi og mørke og langsomme smøger ude i gården. Og de her ting, man ikke kan, fordi man skal være til undervisning og alt muligt. Ja, ved du hvad, Flemming? Jeg husker det som i går, da jeg selv blev student. Vi kørte i hestevogner, sang Jutlandia og TV2 og Fantastiske Toyota og Bruce Springsteen og spillede disco for ghettoblasteren op på ladet. Og hold kæft, Jens, det lyder også, som om du var der selv. Det var jeg også. Og Charlotte, som havde nogle gigantiske patter, hun skruede dem af og svang dem i luften som en flag, mens vi sagde la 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 la. Vi tror, vi festede 14 dage. Hvad gjorde I så bagefter? Ja, så gik vi på ferie, Flemming, og hvad gjorde I så? Ja, så festede vi 18 dage i ferien, ikke? Hvad gjorde I så? Ja, så forsvandt vi i alle mulige retninger. Hvor forsvandt du hen? Ja, forsvandt på Midtfyns Festival. Hold da kæft! Kom du på den der festival, der lå i ringen? Ja, i 7 år, Flemming. Mig og min soldaterkammerat Elo havde et telt, hvor der stod spionerne fra Uranus. Gav det god kontakt til det modsatte køn, Jens? Nej, fordi vi talte jo også Uranus-broer, og vi lettede ligesom hele tiden i vores rumskib, når vi prøvede at tale med damerne. Men vi var lige glade, fordi vi festede ud og hørte musik for fanden, ikke? Og spiste varm leverpostej, der lå ude i teltduen, og drak guldøl til. Okay. Skal du også på Roskilde i år? Ja. Jeg skal læse nede i boblen i teltområdet. I er meget velkommen. I kan bare komme. Særligt Flemming, Nikolaj og Christine. Ikke? Tak. Men også jer andre, ikke? Ja. Jeg ved ikke helt... nej, undskyld. Det er Midtfyns. Nu. Jeg ved ikke helt, om jeg har tid til at tage på festival. Hvorfor ikke det, Flemming? Det er fordi staten gerne vil have, at jeg tager min uddannelse på 4 timer. Plus minus 3 minutters fjumretid. Altså, Flemming for helvede. Glem staten, ikke? Jeg sad ved siden af Bjarne Korydon i gymnasiet, og han var fandme langsom. Han havde det her mærkelige sådan underlige Bjarne Korydon hoved, ikke? Mens han tænkte på et eller andet, han kunne skære ned på. Så er du ved siden af Bjarne Korydon med det gigantiske socialdemokratiske hoved? Ja. Jeg sad også bagved ham der, den kendte Stein Bakker. Stein Bakker? Ja. Han var så pumpet, at jeg ikke kunne se tavlen for steroider. Hold da kæft. Jamen, der kan du bare se, Flemming. Du når det hele, men du kan få en IT-factory, hvis du vil, ikke? Okay, ja, det er måske ikke lige det, jeg har mest lyst til. Han er ret uhyggelig, ham Stein Bakker. Ja, og det er også andre tider i dag. Så bliver du noget andet, ikke? Så bliver du halv robot, måske. Ja. Jeg synes, du skal tage til Roskilde Festival, Flemming. Du skal lige have din translokation, og så tager du fandme til Roskilde, og så skal du komme ned der den 2. juli, der spiller Frodegruppen også nede i den der boble. Okay, er det på orange scene? Nej, det er ikke. Det er også i teltområdet. Vi må ikke komme ind på det officielle område, fordi de siger, at jeg synger falsk. Okay. Du, Jens? Mhm. Hvad vil du være, da du bliver student? Jeg vil være pølsemager. Pølsemager? Ja, jeg troede ikke, jeg kunne særlig meget. Og pølsemager var et sjældent fag, et nichefag, som jeg nok ikke troede, jeg ville få så meget konkurrence på. Jo, men alligevel. Du var student. Ja, men jeg havde gennemsnit i matematik på -4, Flemming. Ja, okay, det er måske ikke så fedt. Nej. Så er det derfor, det er gået så galt, Jens? Ja, men du er anderledes, Flemming. Tak i hvert din fantastiske yoga-danske lærer, Christine, er du top-tunet til en lederstilling i Novo Nordisk. Det gider jeg fandme ikke. Ej, Flemming, det tænker jeg nok. Det er pissegodt. God fest, tillykke med hugen, din skide student på Midtfyn, og hils Charlotte med de store. Tusind tak, Jens Benstrup, og god sommer. Lige over. Vi ses på Roskilde. Du er Jens? Ja. Flemming? Hvorfor skal jeg have den lyse stemme, når din er normal? Fordi det er mig, der er forfatteren og bestemmer. Okay. Vi har jo arbejdet meget med din litteratur i år, Jens. Ja, det ved jeg godt. Du er også lidt svær at analysere. Det ved jeg godt. Du skal bare fortolke mig freudiansk. Hvad sker der så?
Jamen, så sker der, så er det meget nemt, fordi så handler det om erotik, det hele. Okay. Det kan du høre i det her digt. Vil du høre et digt? Det vil jeg gerne. Det handler nemlig om overfortolkning. Nu kommer det, Flemming. Er du klar? Det hedder Den Freudianske Hest. Den freudianske hest kommer kørende ud af det blå. 1000 år for sent belejrer den det danske rige. Kommer hestene til Kronborg med loverne hale og en manke uden lige. Det er en gave, råber folk. Det er en gave. Luk porten op. Det er jo bare en kæmpe hest af fyrretræ. Men det er det ikke. Det er det jo lige netop ikke. Det er den freudianske hest. Det er rottemandens fader. Det er lille Hanses ven. Det er Doras dåselatter. Det er manden med fælden igen. Ud kommer en taske, et penalhus, en stok og en pung. Borgen vakler, borgen falder. Borgen græder over tabet af sin uskyld. Borgen bryder sammen, sten for sten. Skyerne betyder pikke. Drømme betyder tis. Danmark, du har bollet med din mor. God sommer.